Sådan. Ja, local news. Vi er i dag kommet op i den nye kapellan herovre i Ølgod, og jeg står her med borgmester Erik Bull. Erik, nu står du og indviger igen noget kulturelt her i Varde Kommune. Når du kommer ud og møder andre borgmester og sager, fortæl dem lidt om, hvor meget kultur vi egentlig har i Varde Kommune. Jamen det gør jeg, og det er en af de der parametre, som hvor vi siger i forhold til vores størrelse og beliggenhed, faktisk overrasker rigtig mange. Jeg havde faktisk en speciel oplevelse i går, hvor jeg mødte Dennis Knudsen, som var kendt for Landsdækkende TV, og han sagde, så udtrykte det på den her måde: det er imponerende, hvad I har af liv og kultur og forskellige oplevelser i Varde Kommune. Det er meget imponerende. Sådan direkte citeret. Jeg tror faktisk, det er et billede, som vi skal øve os endnu mere i at fortælle, fordi skulpturudstillingen her i Ølgod har jo sat Danmark eller Ølgod på landkortet igen i år. Og det er jo, fordi det er en kombination af en masse frivillige og nogle folk, der tænker lige lidt længere end ens egen næste tip, og det er jeg altid glad for, når det sker. Hvis vi nu tager Kapellanhaven her, som du har indviet i dag, og så tager vi også skulptur Ølgod. Er man bevidst ud omkring, når du kommer, at vi har skulptur Ølgod? Ja, mere og mere. Ja. Det er jo også noget, der har taget mange år at komme så vidt. Men på landsplan er der rigtig mange, og sammen med KS-udstillingen i Tistrup og så videre. Og også det der med, at vi måske bliver lidt bedre til at få fortalt om vores kommune. Og det, der gør vores kommune stærk, det er jo ikke, at vi har en Varde Kommune. Det er, fordi vi har skulpturudstillinger, fordi vi har nogen, der løser en opgave her med en ølgefond, hvor der var en borger, der betænkte kommunen med nogle penge, som så der er lokale folk, der styrer med suveræn hånd og får optimeret de kroner til at give noget, der giver fælles velvære, han har sagt. Og det her sted, det bliver et fristed igen i Ølgod. Altså, jeg synes, det er super. Tak for interviewet.